Hej, jeg hedder Margit. Mangler du en sød valindegave, så se med her. Jeg har været i skoven og hentet nogle forskellige materialer. Nogle mos, jeg har puttet i glas. Nogle bark. Nogle grene. Nogle efeu. Og så en lille sød stemmerplanter. Og så har jeg lavet en lille krans af birkegrene. Men se med her. Starter med at tage noget elastik og sætte på, gerne så store som muligt. 2 stykker. Så tager du barken og sætter på igennem elastikken, og fordi jeg bruger elastikken, derfor er det nemmere at holde dem, når jeg skal sætte snoren på bagefter. Og så sætter du barken på hele vejen rundt. Skulle der undervejs komme til at være et sted, hvor der er et lille hul, så kan du bare tage limepistolen og lime et ekstra stykke bark på. Så er al barken sat på, og så tjekker jeg lige for de steder, hvor det måske kan være et lille hul. Så tager jeg min snor og binder omkring, og sørger for at binde den godt stram, så at det holder på barken. Og det gør jo så de 2 steder, hvor elastikker det sidder. Og binder en knude. Man kan binde en knude, man kan binde en sløjfe. Så klipper jeg elastikkerne af. Og her sætter jeg så lige et ekstra stykke bark ind, fordi der mangler. Så tager jeg min birkekrans og sætter på. Og stemmoren presser ned. Så tager jeg grenen og stikker ned, så der kommer lidt højde. Og de stykker grene, jeg har klippet af, dem klipper jeg lige i mindre stykker og klipper en skråsnit i begge ender. Og så bruger jeg dem til at stikke ind. Så man kan jo bruge alt, hvad man har af materialer, der er ganske gratis. Så tager jeg de små fjer og sætter i. Og limpistolen og giver ægget en klat.
Så tager jeg efeugen og lige stikker ned under snoren. Og så snor omkring. Og så den anden ende sætter jeg også lige ind under snoren. Og så sidder den fast der. Så har du en fin værtindegave eller en lille gave til dig selv.